så tror jeg, det lykkes mig at få det hele tændt og optaget. Det kan være rart at kunne se det i replay, hvis det passer bedre med pauser eller efter arbejde, eller hvad det kan være. Hej, jeg hedder Heidi Lykke Nissen, og jeg er supervisor, jeg underviser, jeg er konsulent. Til at starte med er det rigtig vigtigt, at når jeg superviserer, så handler det ikke om mig. Så det her kvarter, hvor jeg har fået lov til at fortælle om det, jeg gerne vil, handler egentlig heller ikke om mig. Det handler rigtig meget om jer. Det handler om dig. Det handler om dig, som er pædagogiske leder, som har en hverdag, hvor møderne kan være skarpt lagt op og ned af hinanden, som nærmest perlekæde på en snor. Dig, som hele tiden er der for dine børnene, for forældrene, hvis det er et botilbud, for de pårørende. I en lang række er du der for alle andre, selvfølgelig medarbejderne i løbet af din dag. Du er helt sikkert også med den ledelsesopgave, vi har i dag, på kommunen, ude af huset og hele tiden arbejde både eksternt og internt. Det vil sige, at der er rigtig meget, ja, sådan er mit sprog, knald på din lederopgave. Der er simpelthen, fra du kommer til du går hjem, og sikkert også når du er kommet hjem, refleksioner om, var jeg der nok, hvordan gjorde jeg, hvad kunne jeg gøre? Sikker på, fordi de fleste kommuner prøver virkelig at give nogle ledergrupper, for vi ved, at ledertrivelsen er noget af det mest afgørende for kvalitet i de pædagogiske tilbud, som vi har. Så det gør man rigtig meget ud af. Samtidig har jeg også været på markedet i så mange år. Jeg har undervist i 18 år i Københavns Professionshøjskole i det brede pædagogiske felt og talt med rigtig, rigtig mange ledere. Og der kan altså stadigvæk være, kan man sige, det her, når vi er i ledergrupper, at der på en eller anden måde også bliver en eller anden form for konkurrence er et forfejlet ord helt sikkert, men en form for mislyd mellem, må jeg fylde med det, som virkelig går mig på? Hvis jeg deler det her, hvad tænker de andre, eller er det det, der overhovedet er dagsordenen? Så jeg vil tilbyde dig at komme ud som mobil supervisor, som altså kommer ud til dit arbejdsplads, banker på din dør, egentlig hiver dig væk fra computeren, eller hvordan det passer i dit arbejdsrum. Men jeg kommer simpelthen ud på din arbejdsplads, så du ikke har en transporttid. Jeg kommer simpelthen ud, når det er mest belejligt for dig, sådan så at du kan få et rum for dig. For jeg er sikker på, at du sørger for, at der i løbet af et årsjul er rigtig mange rum for, at dine medarbejdere kan tænke, at dine medarbejdere kan være i netværk, dine medarbejdere kan være i trivsel, dine medarbejdere, de på den måde er i psykologisk tryghed. Men hvad med dig? Og det rum, det ved jeg er rigtig vigtigt. Jeg kan se forskning på forskellige steder, at det er rigtig vigtigt, at vi i den grad får, kan man sige, passet på lederen i dag. Lederen er garant for kvaliteten, og det starter og slutter også der. Men hvordan gør vi det? Jeg er meget optaget af neuropædagogik. Det har jeg undervist i siden 2013, men det er nu ikke, fordi jeg skal ud og undervise dig om neuropædagogik, men den ramme, som jeg tilbyder dig, skal være lidt klog i forhold til, hvad det er for en hjerne, vi har med os. Mange af os, vi sidder alt for meget ved computeren, ved i den uendelige strøm af møder, og vi kommer ikke nok ud i luften, får vores vigtige D-vitamin, faktisk bare for gået en tur, brugt vores krop, når vi har siddet en time i samme stilling, så lukker nervesystemet egentlig ned, og så bliver det sværere at tænke. Det vil sige, når vi har for eksempel samtaler på samtaler af en svær kaliber, så kan det være rigtig godt lige at komme op og gøre noget andet. Så den måde, jeg har tilrettelagt min supervision på, det er, at altså, jeg kommer ud til dig. Du har bestemt det, så det passer i din kalender, selvfølgelig. I min bil har jeg paraplyer, eller ja, gummistøvler til dig, hvis det skal være det. Jeg har simpelthen sørget for, at jeg kan tage dig med ud og gå en tur, en time ude i dit lokalområde. Den første tid, så er der faktisk bare stilhed. For det vi ved omkring psykologisk tryghed og omkring det kæmpe pres, der er på vores moderne hjerne i dag, det er, at vi har brug for et moment af ro, hvor vi egentlig lige får lidt tid til at gennemskue. Hvor er jeg? Hvad tænker jeg? Hvad er egentlig det vigtige lige i øjeblikket? Så i løbet af den time, vi er sammen,
Så går vi i ro de første 5 minutter. Du skal ikke tænke over ruten, det skal jeg nok sørge for dig. Og så er der derefter 2 spørgsmål, som jeg stiller dig. Jeg spørger, hvad sker der i øjeblikket? Og hvorfor virker det? Det vil sige, at vi går ind og begynder at undersøge din praksis ud for sådan en løftende tænkning om, at der er altid en masse, der virker. Og den vej får du sat ord på, du får kigget på din praksis faktisk udefra, fordi du har flyttet dig fysisk væk fra den. På den måde får du et, kan man sige, et rum, hvor det er dine behov, det er din praksis, det er dine refleksioner, det er dine redskaber, det er din take på udfordringerne, som er i fokus. Jeg har altid en eller anden form for sund snack med til dig, selvfølgelig. Det kan lige give hjernen et lille kick også. Det, som der er så vigtigt ved, at vi en gang imellem laver supervision, alle mennesker, det sagde Kai Kalin, sagde, det er vores gamle, ja, hun er en teoretiker på det pædagogiske felt, hun sagde, at når vi arbejder med mennesker, er det altså en menneskeret, vi engang imellem kigger på os selv, fordi at vi selvfølgelig kan blive hjemmeblinde. For mig er supervision en slags hovedrengøring på, hvad er det egentlig, jeg gør? Og det, jeg gør, er det det, jeg tænker, jeg gør? Og er det det, jeg siger, jeg gør? Så på den måde ved at komme ud, få noget frisk luft, gå en tur på en time, få nogle understøttende spørgsmål i, hvad det er, der sker hos dig lige i øjeblikket, og hvorfor det, der sker, virker, får du altså adgang til at få arbejdet med din praksis. På den måde, så vil du sikre, at denne her får en lille smule ro i den travle hverdag. Måske kan det betyde, at når du kører hjem, ja, så har du faktisk fået debriefet, du har fået struktureret, du har fået ryddet lidt op i, hvad er det for nogle prioriteringer, som du skal have gjort dig. Jeg tilbyder supervision, både fordi, at jeg synes simpelthen, det pædagogiske felt fortjener, at vi har ledere, som vi passer ordentligt på. Kommer med en baggrund, som udover at jeg har været lektor, har undervist i det brede pædagogiske felt, og altså arbejdet med pædagogisk ledelse i ret mange år. Så har jeg været supervisoruddannet op fra en praksis og fra det eksistentielle hus. Jeg har en praksis i øjeblikket, hvor jeg kører rundt til forskellige huse, netop med supervision i store personalegrupper. Men jeg synes, at vi mangler et tilbud konkret til den enkelte pædagogiske leder, for jeg tror, der kan være noget i den, kan man sige, det rum, som vi kan skabe sammen. Du kan selvfølgelig både ringe til mig, tjekke min hjemmeside, også på alle mulige andre måder undersøge, hvad det er for en starut jeg er, og hvorfor jeg tilbyder det, jeg gør. Det, jeg tilbyder dig, det er, at jeg har et klippekort, hvor at du får 5 gange, og det giver du 5.000 kroner for x moms. Det koster selvfølgelig mig noget tid og benzin i min flotte bil, som ikke helt lige ligner den, jeg lige fandt på Vilfreds værelse. Og derfor så er det 10 kroner per kilometer. Men alt det der med spot, det kan du altid læse et andet sted. Jeg håber, at det her har givet dig en fornemmelse for, hvad det er, jeg tænker, og du er i den grad velkommen både til at skrive på det her møde, hvis du har set det på replay, simpelthen bare spørge ud i det åbne. Har du et spørgsmål, er der helt sikkert også nogle andre, der har et spørgsmål i samme kaliber. Eller altså tage kontakt til mig på den ene eller den anden måde. Det var sådan set det, jeg ville. Ha' en fantastisk dag.